Hej, jeg vil gerne fortælle jer om de forskellige mekaniske energier, som bliver illustreret her på figuren. Vi har en skater, som kommer til at skate i den her vej, og så skal vi kigge på de forskellige energier, henholdsvis potentiel og kinetisk og mekanisk energi. Og ja. Vi starter først med at trykke på søjlegraf, så vi kan se de forskellige energier. Og så tager vi lige skateren og lader ham køre op på vejen. Okay, lad ham køre op på vejen. Således. Jeg går lidt langsommere, så det er lettere for mig at forklare, hvad der sker på billedet. Eller på modellen. Man kan se, at de forskellige energier, de fortæller om, hvor meget energi skateren bruger, og hvis han står stille, så bruger han jo ikke noget energi, og så bliver det kaldt for potentiel energi, og det er den blå diagram, eller hvad det bliver kaldt. Og når han er under bevægelse, så hedder det kinetiske energi, og det er det grønne. Og man kan se, at når skateren, så i starten, altså lige nu, så får han en kinetisk energi på 0, fordi lige det øjeblik, hvor han stopper med bevægelser, så er der høj potentiel energi, og intet kinetisk energi. Altså kinetisk energi er 0. Og så hvis man kigger på det omvendt, når han er under bevægelse, som nu, så stiger kinetisk energi. Den stiger, indtil den potentielle energi bliver 0. Og så falder den, og så stiger den igen. Og når den er under bevægelse, så kan man se, at mens den kinetiske energi bliver større, så bliver den potentielle energi mindre, fordi at skateren starter med en høj potentiel energi, og så falder den potentielle energi til at den kinetiske energi bliver størst, hvis det giver mening. Og den mekaniske energi er bare den kinetiske energi, og den mekaniske energi er den grøn-gule diagram. Eller det bliver kaldt for diagram søjle, mener jeg. Sorry. Det hedder sådan en søjlegraf, ja. Og det er jo bare den kinetiske plusset med den potentielle energi. Det bliver også kaldt for mekanisk energi. Og det er den totale energi. Hvis vi så gør massen større, vægten større, så kan vi se, at den mekaniske energi bliver større, fordi at den potentielle kinetiske energi bliver håndholdsvis større, mindre, større eller 0. Og på samme måde, det fungerer på samme måde i virkeligheden. Men fordi at skateren, at massen er blevet større, så bliver den kinetiske energi og den potentielle energi også større i forhold til, hvis man kigger på deres formler, som altså den potentielle energis formel er massen gange G, altså 9,82, og gange med højden, så jo større er massen er, jo større er den potentielle energi også. Hvis man kigger på den kinetiske energi, så gælder det på samme måde. Vi har en halv gange massen gange med volumen i anden, så jo større massen er, jo større vil den kinetiske energi være. Og automatisk, når
energierne bliver større, og massen bliver større, så bliver den mekaniske energi også større. Hvis vi bare tager skateren og lader ham falde til jorden, så kan man se, at den kinetiske energi bliver større, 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 og så bliver den til 0. Hvis vi gør det igen, kan vi se, at den kinetiske energi bliver større, mens den potentielle energi bliver mindre og mindre. Og så er der kun termisk energi, som er varmeenergi tilbage. Men energien brugt bliver stadig stort. Ja. Tak fordi I lyttede.